Og så kommer den op lige, hvor jeg har en palme også. Og du har stillestand i midten. Det er virkelig skrejt. Fordi der var så mange forbåde. Og velviden om. Men vi bliver altså nødt til at tage det. Det er flot. Okay, video and photo here, no problem. Thank you.
Er du i rus? Nej. Prøv bare at behandle det. Behandle det selv. Ja. Det er det godt. Super, super. I'll ask for you, but they did it. Hello. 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 H
Ah, super kleiner Bikini. Hallo. Ja, hallo. Ja, Cookie. Komm mit. Das ist Baby Club. Hallo. Så kommer sådan en lille barnekonge Tutankhamun og genopretter tilbedelsen i mange guder, så han er mere populær. Han kommer 1333 før Kristus og er der i 10 år, og så er han død også. Men han er populær på grund af det med guderne igen. På et eller andet tidspunkt bliver man nødt til at tage den der bulede mur ned og rejse den op igen og lave nye fundamenter. Ikke? Det er det grundvand, der gør det. Ja. Søjlekapitalerne, synes jeg. I forhold til de pusenuslige romerske søjlekapitaler, som jo... Han skal lige overse noget, som ingen andre ser. Og så er det jo fra gudinden om beskyttelse og bad om beskyttelse til sin mand på arbejdsdagen, fordi på vejen over var der masser af giftslanger. Ikke? Husk, at nede i Komumbo, der offrer man til Sobek krokodillegud for at bede om beskyttelse mod krokodilleoverfald.
billede af farve og sjæl kunne så, hvis man kan være ødelagt, så kunne den tage bolig i et af disse billeder på væggen, og så bruge den krop i paradiset. Og løbe rundt med, ikke? Så tænk lige på, at det her krydstogt vil jeg aldrig glemme. Jeg vil aldrig... Thank you. Thank you. Dot.com, så lader hun sig krone. Stærke støtter. Og så den i spidsen af en hær som barn. Og så håbede hun på, at han blev slået ihjel. Fordi hun ville beholde tronen. Men det bliver han ikke. Han viser sig at være en rigtig mand, altså selvom han var bare... God ved jeres guide, ellers kommer jeg efter jer. Amen. Han tager sig hjælp, når han står der. Tilbage til Imhotep var arkitekt på Djosers trinpyramide. Vi er tilbage i det gamle rige. Vi er tilbage i 2600 før Kristus. Og nu er vi 1400 før Kristus, og så er det Selvmuslims arkitekt. Nogle mener, at det er ham, der er Moses. Jeg skriver, denne have har jeg bygget til min far Amun-Ra. Det er hovedguden over i templet Amun-Ra i os. Så denne have, der har været grønt med planter, og der har været masser af træer og planter i hele, der har været at ødelægge. Så der er rigtig meget ødelagt. Osiris balsameret som den første, mumificeret som den første, han står heroppe som den første. Det er meget, meget smukt, jeg ved det, at jeg tager det. Så, og så båden ovenover, så vil selvfølgelig have hende. Jeg får den her hen af, og han...
Og denne stilskaber skal gælde ved forhold. Amund, og så er vi i det 18. dynasti, et ny rige, vi er fra 1333. Det er modehistorie, det er dem, de tog på. Det er dem, de bygger det for. Det er præcis den 3. oktober, 40 år senere, 1899, der vælter hele søjlehallen med brag. Jo, tordenbrag. Alle søjlerne vælter ned. Og det gør de, fordi nu har de ikke alt det sat og skidt og møg til at stabilisere fundamenterne og søjlerne. Og så ender det med, at søjlen... Og så er solen rar her. Us og Mart rar, det er Ramses den andens kroningsnavn. Det er hans kartus her med et af hans navne. Faraoerne har jo flere navne her, nemlig Ramses den anden. Han ligger på knæ, og han offrer en kasse med det her redskaber til at bygge et tempel med. Kan I huske, at jeg har fortalt jer et sted, at når man starter et tempel, så skal man for det første måle tempelgrunden op, og så skal man strukke. Ja. Soltørret ud af stil. Han skulle have blevet dræbt ved første slag, men han udviklede sig til at blive en stor farve, en rigtig stor kriger, og han kæmper mange slag og vinder mange sejre. Til sin far, Tutmosis den første, og så kommer Tutmosis den tredje og rejser to til ære, altså fra. Og bliver velsignet af Amun Ra, ikke? Okay. Og så ser vi de flotte inskriptioner og indgraveringer hernede af. Men se alligevel, hvor stor spidsen er. Ikke? Den er jo kæmpestor. Og prøv at se farveforskellen. Katolsk der markerer indgangen til Amenofis den tredje stødtempel. Så sådan er det. Men det var så morsomt, fordi han fik ligesom sådan et brændt barn, der er ude af alle med mor i supermarkedet. Han var ikke indstillet, han havde ikke rigtig gjort op til sig selv, at det skulle være nemt for ever. Jeg gælder ikke, at man løber ikke. Jeg mangler en gang nu. The columns, the capital of the columns, you'll see some still colors there. Look, if you look. Det er så meget, at det er 11 fordi, 11 fordi.
Og det er ikke med smil. Det bliver godt, det her. Vi savner dig hjemme. Også mig.